TV-programmet Formiddag med Nis Boesdal blev sendt første gang på DR1 den 14. januar. Det vises hver dag kl. 11.30. Vi har fulgt tilrettelæggeren Erik og værten Nis før, under og efter optagelserne. Det er dagens 3 programmer på hver deres manuskript. Hvis der er en overskrift for vores program, så er det nok jagten på det gode liv. Har I hørt, at de sorte spejder har plagieret? Eller har jeg har så ikke hørt det mere. Det kanon, mand. En stor ære at blive gjort grin med i de sorte spejder, så ved man, så er man fat i den lange ende. Træd nærmere. Og forleden dag, så tabte han høresneglen ud, ikke? Okay. Af øret. Så siger han bare, jeg har altså lige tabt den her høresnegle, så vi fortsætter bare, ikke? Altså, det ligger lige så i planen i programmet, ikke? Og så er konceptet faktisk, at jeg lærer dem at kende for åben skærm. Vi tykker ikke maden igennem inden, fordi alle historier er bedst først, når de bliver fortalt. Ja, ved du hvad, det er lidt dårligt nu, fordi vi får faktisk lige i gang med at lave nogle tv-optagelser. Og så hende der kommer næste gang. Vi skal finde ud af, inden vi starter det her program, hvordan hun udtales. Ja, Åris, Aris. Hun sagde nemlig bare Malene, da jeg ringede til hende. Jeg ringer sgu igen. Det er Nis Boesdal. Hej, jeg skulle bare lige være sikker på, hvordan du udtalte dit efternavn, men det har du lige gjort, så nu ringer jeg af igen. Vi ses senere. Hun hedder Åris. Der er 5 for os, ikke? Hold kæft, vi starter til tiden i dag. 5, 4, 3, 2. Det er jo ikke kontant, vi skal lave, vel? Altså, det er ikke... Det går ikke stærkere, end alle kan følge med, tror jeg. I morgen kommer jo altså... Malene Åris. Malene Åris. Fedt. Men alt det vender vi tilbage til i morgen kl. 11:30. Tak fordi du kiggede med. Perfekt. Sådan. Godt. Det gik fint nok. Det gjorde det. Ja. Vi plejer faktisk at kalde redaktionen for prostata-redaktionen. Gennemsnitsalderen er 57, og det er vi stolte af, skal jeg hele tiden sige. Det her program er et af de allerbilligste, der bliver produceret i Danmarks Radio. Vi har et budget, der er en 10. af for eksempel Hammerslag. Så det er også med til at ligesom sætte niveauet på programmet, men vi har det fandme sjovt.